Så er der mad. Det er ikke meningen, skal jeg så ikke optage med det her kamera. Det er det originale, gamle Mongo TV. Det er altså sådan. Nu vil den heller ikke lade op, den her. Så jeg gider ikke råd med det nu. Det er ved at være træt. Jeg har det varmt på sådan noget. Optager bare med et eller andet kamera, der kan optage. Så det er de her gamle her. Jeg har to af dem. Så man køber et nyt kamera om et par måneder. Så jeg skal lige sørge for, at jeg har betalt. Jeg er ikke færdig med, hvad jeg betalte. Ja. Jeg er ikke sulten nu, men lad os få spist. Så jeg kan få det overstået. Nej, mig er også en stor afdrag til september. 2.700 kroner. Skal det betale det først? Jeg skal tænke, køber ikke noget kamera lige nu, fordi jeg har også 270 kroner på kredit, jeg skal betale. Lige på den her, lige rykke til sådan anden, lidt over på den anden side, efter 1. september. Det er sådan en rentefri kredit på 3 måneder, på 1 eller 3 måneder. Hvis man køber 3 måneder, skal man lægge 33% udbetaling. Køber sådan en kamera til 2.100, så det er jo så 700 kroner i udbetaling. Det kan det godt gøre, men ikke nu. Så det er jo posen, der har det der fiskefilet, de er lidt tørre. De er også gamle, skal spises i dag. Med at prøve noget andet, når jeg køber ikke fiskefilet som normalt. Så smager det også meget godt. Jeg kan godt lide stegte fiskefinger og så. Fiskepinde hedder. Jeg kan godt lide fiskefilet. Sådan nogle frosne fiskefilet, men det er så rigtig, sådan nogle rigtig nogen, der er friske. Jeg tror gerne, jeg vil have rigtig salt på de her. Der kommer meget salt ud, så det er lidt forsigtigt. Så må vi lige gå ind med det her. Jeg skal ikke optage det der gamle Mongo TV. Det er jo synd, hvis det går i stykker. Det er jeg træt, der taber det sådan på gulvet og sådan. Det er bare en gang. Det glider ud af mine hænder og sådan. Så det er også tom. Jeg gider ikke mere i dag, fordi der er så varmt hele tiden, og jeg er træt hele tiden. Det er det samme, jo samme hver måned. Jeg får penge, og så afleverer jeg mine penge, og så laver jeg penge. Og så skal jeg så et måned og klo en varm lejlighed. Og så cykler jeg til Lidl, Netto, køber et andet slik og tips, og så stiger min vægt. Min vægt stiger hele tiden. Og så stiger min vægt. Og så får jeg penge igen. Og så afleverer jeg, betaler jeg husleje, så betaler jeg 5-6.000 til lån, og så har jeg ikke nogen penge igen. Og så cykler jeg ned og køber noget slik igen. Og chips. Og så stiger min vægt hele tiden, og så forfra sådan hele tiden. Så jeg igen her, så stiger vægten igen også. De
De er lidt tørre, men det er sådan nogle datotilbud skal spises i dag. Sådan noget her ikke opbevaret rigtig temperatur, så er der altså bakterie. Det må altså højst opbevares 5 grader. Så. Det er derfor, jeg putter det ind i ovnen ved 5 grader. Det skulle nok have længere tid. Det er derfor, man opvarmer mad og steger det for at dræbe bakterier også. Sådan en naturlig måde, man steriliserer kød på ved at stege kød. Ved at stege kød og grøntsager, så fjerner man også alle de der bakterier derpå. Jeg må lige holde fat på og holde fast i den her gang. Hold fast i, at jeg betaler det tilbage nu. Der er mange kun lidt afdrag. Den har aldrig været så tæt på nogensinde til at gå 0. 2. september 2400, og så mangler jeg gebyr. Den 9. og 10. der, så mangler så sådan kun 3 betalinger. Gebyr den 9. afdrag, 2.400 gebyr. Så skal jeg købe alle de ting, jeg mangler, skal altså ikke købes på den der software. Jeg må vente til at spare lidt penge op og så. Og ellers så får jeg kommer aldrig ud af det gæld, jo. Jeg kommer aldrig ud af det gæld, hvis jeg gør det. Hvis det her kamera går i stykker, så har jeg ikke med her. Så optager vi videre med det her. Så optager vi bare videre på det her. Bare noget citronsaft på. Og remoulade.
Jeg har ikke opladet nu. Men nu, jeg gider ikke råde med endnu, fordi jeg er træt, der er det varmt og så. Kan man nå med ledning også? Jeg gider ikke alle de problemer nu.